Klokken er 10:49. Vi har det sgu godt herude. Så må vi sgu godt... Vi æder rundstykker med noget kød og aprikosmarmelade. Kildelund, vores fine befalingsmand, han står og snakker. Hansen, han er gået i køjen. Hvad er det? Ananasperson. Det kan vi ikke så godt se. Det er meget. Så har vi sådan en fandme på det her. Vi er blevet sponsoreret af 3. Så er der net. Og vi har fandme også et kabel op til sådan en antenne en herovre. Så vi kan fandme se DR-kanaler. Vi ses sgu på et eller andet tidspunkt. Så er klokken 12, og vi skal på tur igen. Vi er ude og rundere rundt på vores fantastiske rute. Så skal vi selvfølgelig lige tjekke, om det hele er i orden. Så det går vi i gang med. Ja, jamen så er vi i gang med vores anden rundering, og der er sgu ikke sket så meget siden sidst. Vi har igen gået hernede fra de kasser, du har dernede. Selvfølgelig op med slangerne, og så over til generatoren. Og ja, det er sgu egentlig stille og roligt. Vi har lidt selskab af pomover herovre. Så et par døde fisk herovre omkring. Og en mand, der er ved at lave et eller andet derovre, så det er sgu skide fint. Men vi glæder os til at ses endnu en gang til 3. videolog. Så god forrigt derude. Klokken er 13:09. Vi har slukket pumperne. Prøv at se her, slangerne ikke godt. De er bare helt flage. Helt flage er de. Helt flage. Og det er sgu fordi, der er sådan en klog mand med noget BH-mål, og nu er det bare ved at være ok måske. Så generatoren herovre. Den er jo ikke noget strøm nu. Og den laver masser af strøm, men vi har slukket helt meget hen til pumpen. Så nu skal den lige have en lille pause. Og så slukker vi den, så jeg kan få noget ordentligt køle. Vi giver en melding senere. Hej. Ja, goddag. Nu er vi her igen. 4 videolog. Der sker rigtig meget herinde. I kan se, nu slapper vi af. Sovet lidt. Og kæmpet hårdt. Det vi har foretaget os indtil videre, det er at fylde en tank op. Så har vi rejst et par pumper. Og gået 2 runder. Og det hvad vi har brugt fra klokken, den er 10:30 til klokken 5:30. Så går der bare en runde mere, så. Jamen, ja, det kunne vi jo gøre. Vi kunne gå en runde, og så kigge til vores lukkede slanger. Så er der ikke sker en skid med. Men det vil da være det mest fornuftige, vi har lavet i en time, 2. Hvad skal der ske? Ja, goddag. Så bor I herude. Ja. Vi får muligvis mad. For Vi har pizza. lige lavet den Så det er godt. under post, Ja. har jeg sagt. Det glæder vi os til. Det glæder vi til. Men ellers, ja, næste videolog, det bliver Jeg tror, der kommer noget. forhåbentlig, når vi er på vej hjem, for ellers har vi alt for lidt at lave heroppe. Så ses videolog nummer 5. Klokken 7. Vi har lige spist. Krav, han er kommet. Det er vi lidt trætte af, for vi er faktisk meget hellere at være her. Men vi skal jo hjem og have 8 timers hvile efter 8 timers hvile. Så skal vi lige have en times Disney show. Og så skal vi hjem. Ses. Dag. Dag. Ja, det må så være videolog nummer... Er det 5? Det er 5, yes. Den sidste, lidt forsinket klokken, den er blevet 20:55. Vi er en 25 minutter forsinket, men det skyldes sådan set, at der var nogle komplikationer, eftersom første vagthander har fået lidt op i det, og så har der været lidt sådan stress, for at sige det er meget mildt her på kasernen. Og ikke noget strøm på mobilen. Nej, det er så mig, der tager den på min kop, fordi jeg var egoistisk, og så lavede min egen telefon op. Men vi kom hjem klokken 20:30, så det var sgu udmærket. Og nu skal vi jo have en 8 timers hvile efter 8 timers hvile. Ja, fordi vi har sgu brug for lige at slappe af fysisk og mentalt, fordi det har sgu taget på kræfterne. Så nu skal vi op og bare slappe af i en sofa, og ikke i en køjeseng. Nej.
Men Adieu derude, mine venner. tak for den her gang. Så håber vi overlever i morgen. Hej hej. (17:15). Hvad så, Nielsen? 17:15. Klokken er 17:15. Nej, ikke en videolog nu. Og vi laver ikke en skide.